Hej og velkommen til vores videobrev. Overordnet emne det er krop og sundhed, og ud fra det der har vi fået en problemformulering, der lyder: er det bedre at være tyk og fedt end tynd og sløv? Ydermere har vi fundet 3 problemstillinger, som lyder: hvordan hænger kostvaner sammen med dit kondital, og hænger stofskifte altid sammen med kondital? Det sidste problemstilling er: hvad er konsekvensen af for fedtholdig mad? Vi har undersøgt de her 3 problemstillinger, og det har vi gjort ved hjælp af både kvantitative metoder i form af biptest og svedekasse, og også kvalitative metoder. Ydermere er der også brugt sådan eksperimentelle, teoretiske og praktiske metoder. Og vi har valgt det her emne, fordi det er aktuelt, og fedme er inde i tiden. Svedekasse. Og sidst men ikke mindst et spørgeskema. Der er også blevet undersøgt kvalitativt, altså vi har tolket på de her resultater vi har fået. Der er selvfølgelig også blevet undersøgt eksperimentelt, teoretisk og praktisk. Og det her emne det er blevet valgt, fordi det er aktuelt, og fordi at fedme er et samtaleevne eller emne lige i tiden. Defineres ved, hvor effektiv kroppen er til at levere ilt ud til musklerne, og hvor effektivt musklerne udnytter den ilt til energiproduktion, altså ATP. I takt med at din kondition stiger og altså bliver bedre, vil der ske ændringer i både lungerne, hjertet, blodkarrene og i musklerne. Dit hjerte bliver større og bliver altså mere effektivt og kan altså pumpe mere blod ud per slag. Man måler konditionen ved at undersøge, hvordan og hvor mange milliliter ilt kroppen kan optage per minut. Ved at dividere med personens vægt får vi så personens kondital, som er defineret ved milliliter per kilo per minut. Kondital er et numerisk mål for, hvor god kroppen er til at optage ilt under fysisk arbejde, og man kan altså sige, at det også er et mål for, hvor god kroppen er til at bevæge sin egen vægt. Hvis 2 personer har den samme maksimale iltoptagelse, kan det give 2 forskellige kondital. En person, hvis iltoptagelse ligger på 4 liter per minut, og som har en personvægt på 80 kg, vil have et kondital på 50, mens en person med samme iltoptagelse på 100 kg vil have et kondital på 40. Ud fra det kan vi altså se, at vægten har en stor betydning for konditallet. Udtrænede mænd og kvinders kondital ligger i gennemsnit omkring 40. De højeste kondital ligger på omkring 85-90, og dem finder man hos mandlige langrendsløbere. Kvinder på tilsvarende niveau i langrendsløb vil højst have et kondital på omkring 65, da en større del af vægten hos kvinder ligger i fedt. Ja, biptest det er en fysisk test, som tester din løbekapacitet. Ud fra biptesten der kan man måle kondition. Formålet med en biptest det er, at man løber så langt man kan. 20 meter frem og 20 meter tilbage. Når man ikke kan løbe mere, så går man bare ud, og når man går ud, så kan man måle sit kondital ud fra hvilket niveau man er gået ud på. Man kan så sammenligne de her kondital, og så sammenligne dem med andre personer, som har taget samme test. Og ud fra det, så kan man finde ud af, om det er kostvaner, eller hvad det er, som gør, at man løber bedre i en biptest, end andre gør. For at finde ud af, om stofskiftet altid hænger sammen med konditallet, så har vi benyttet en eksperimentel metode i form af et forsøg, som inkluderer en svedekasse. Og der kommer så en person ind i svedekassen, og man måler så start- og sluttemperatur i løbet af forsøget. Så kan man så finde delta T.
Og ved hjælp af nogle kalibreringsdata, der har vi lavet en graf inde i Excel, hvor vi så har fundet en forskrift for den her lineære funktion. Så kan man så sætte delta t ind i funktionen, og man kan så beregne Magnus' effekt, som vi har brugt. Og så har vi så ved hjælp af effekten beregnet Magnus' hvilestofskifte i løbet af en hel dag, og vi fik Magnus' hvilestofskifte til 8.636 kJ per døgn, hvor vi så har sammenlignet det med en hjemmeside, hvor at Magnus' hvilestofskifte er 7.363 kJ per døgn. Og der er selvfølgelig en afvigelse, og det kan have noget at gøre med, at hvis Magnus lige har spist, inden han er gået ind i svedkassen. Den her metode, det er så en kvantitativ metode, da det empiriske materiale er målinger og beregninger. Vi målte så både Rasmus' og Magnus' stofskifte, og de havde også det samme kondital og det samme stofskifte. Og det har vi så sammenlignet med en person, som har et lavere kondital. Og der ser man så også, at personen med det lavere kondital også har et lavere stofskifte. Så man kan generelt sige, at personer med et højt kondital også har højere stofskifte, men nogle gange så kan det også godt være, at selvom du har et lavt kondital, så har du et højt stofskifte, blandt andet fordi at et højt stofskifte kan være arveligt. For at svare på problemstillingen hænger kostvaner sammen med kondital, har vi benyttet os af et praktisk undersøgelse, nemlig et spørgeskema, hvor vi spørger til kostvaner, motionsvaner og kondital. Hvis vi kigger på de givne svar til vores spørgeskema, kan vi se, at den, der løber længst i BIP-testen, og dermed har det højeste kondital, også den, der dyrker mest motion og spiser mest sundt. Dog har den person også svaret, at han eller hun spiser meget usundt. Hvis vi kigger på en, der ikke har løbet lige så langt, kan vi se, at denne person spiser mindre sundt, men samtidig også spiser mere usundt. Hvis vi kigger lidt mere bredt på det, kan vi se, at dem, der løber længst generelt, er dem, der spiser mest sundt, selvom det varierer med, hvor meget usundt de spiser. Og dem, der ikke løber lige så langt, er dem, der spiser mindre sundt, selvom de også har en tendens til at spise mindre usundt. Ud fra det kan vi konkludere, at dem, der løber længst, er dem, der spiser sundt, eller mest sundt, og det derfor er vigtigere at spise sundt, end hvad det betyder, om du spiser usundt eller ej, en gang imellem. Den her undersøgelse er kvantitativ, da vi bruger en kvantitativ metode, nemlig spørgeskemaet, hvor vi får nogle tal ud, som vi kan analysere lidt på og komme frem til en konklusion. Konsekvenser af fedtholdig mad og dårlig livsstil. Vi har brugt en teoretisk metode til at undersøge det her, og vi har brugt et par kilder, netdoktor.dk og Sygeforsikring Danmark. Fedtholdig mad som fastfood, pizza, hotdog, burger osv. De indeholder ikke de vitaminer og mineraler, som kroppen den har brug for. Og det kan blandt andet føre til knogleskørhed, da calcium og D-vitamin. Det er vigtigt for at opbygge knoglemassen, som skal vare resten af livet. Fedtholdig kost og manglende motion, det øger risikoen for overvægt og livsstilssygdomme. Og livsstilssygdomme, det er sygdomme, som man har påtaget sig via den livsstil, man har. Det kunne eksempelvis være type 2 diabetes. Overvægt, det kan også føre til ledsmerter, hjerte-karsygdomme og forhøjet blodtryk senere i livet. Altså fører dårlig livsstil med fedtholdig mad og manglende motion til de her livsstilssygdomme. Så det essentielle for at leve et sundt liv, det er altså at spise sundt, undgå fedtholdigt kost og dyrke motion selvfølgelig. Dog kan man, selvom man er overvægtig, hvis man så dyrker motion, så kan man mindske risikoen for nogle af de konsekvenser, der er ved at spise usundt. Den overordnede problemformulering var, at det er bedre at være fed og fedt end slank og sløv. Og ifølge vores undersøgelser med svedekasse, BIP-test og spørgeskema, ja, så er det bedre at være fed og fedt end slank og sløv. Motion, det mindsker risikoen for forskellige livsstilssygdomme,
Og undersøgelser viser, at folk, der dyrker motion, lever i gennemsnit 5-6 år længere, og det er altså uanset om du er slank eller tyk. Så ja, vi kan altså konkludere, at det er bedre at være fed og fedt end slank.